Hej så alle sammen og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal starte på en helt ny sæson på min kanal. Det er også min allerførste video. Ja, og vi starter på en, jeg kalder den bare Minecraft med mods. Normal. Cheat slår bare lige on, fordi hvis vi nu bliver stukket fast et eller andet sted sådan. Og så laver vi den nu. Så har vi den simpelthen. Så kører vi, og ja, det tager lidt lang tid. Det må jeg lige undskylde, det er første gang min computer skal lige vende sig til at optage. Jeg kan se her, at jeg bruger mit optageprogram er, hvad det hedder, OBS. Og jeg ved ikke, jeg kan ikke rigtig se settings herinde, men altså, nu må vi bare vente til hende og vente lidt mere, og så skal vi vente endnu mere. Det tager lang tid. Jo, der kom den, tror jeg nok. Og nu skal vi bare lige vente lidt. Lag. Det skal siges, at de eneste mods jeg har er sådan et træmod, så når du hugger den nederste blok, så hvad nu det hedder, vælter den helt træet. Men det er ikke engang så snu igen, fordi det er en lille smule, men det er jo bare for at spare tid. Men det er så snu igen, fordi det tager længere tid at hakke. Ja, fordi den tager det som om du hakker ikke alle stykkerne, men altså du hakker i længere tid, men så vælter den helt træet. Og du bruger også ekstra durability, eller hvad det hedder. But jeg er altid så dårlig til at dræbe form. Nu dræber vi bare lige sådan, så vi kan bygge os en seng. Ja. Så vi starter bare her. Indtil jeg hopper ved de fleste, nu kan jeg så skader man mere. Så ja, det virker ikke, når du bare gør det med hånden, så bare det hurtigst muligt have fikset det. Det er, ja, jeg tror vi skal have 2 boks. 3 faktisk. Men jeg lige tænker mig om. Og så laver vi også bare lige det der 2, og så 4 pinde. Og sådan der. Og en økse 3. Det der kan jo ikke spille. Og så vil jeg lige bevise jer, at det virker. Og jeg har allerede på at optage den her video en gang, men der gik en masse ting galt, så jeg startede bare for en ny. Og ja, og så der fandt jeg også en dungeon. Så better, ja, det er mit andet mod. Det er sådan en mod, der hedder Better Dungeon mod. Ting, som gør, at du, ja, det er besværligt at forklare. Det er bare, ja, det er sådan set ikke engang. Det er bare helt normalt. Wow, der var jeg helt træet, hva'? Wow, den brugte det så meget, det var heller ikke særlig stort træ. Så prøv at se sådan et der kæmpe træ. Lad os lige flække det. Det tager straks meget længere tid, vi allerede se. Prøv at se, hvor meget der blev brugt der. Men det er dejligt, alle bladene forsvinder bare med det samme. Det er mega luksus, og man får bare saplingsene instant. Det elsker vi det her. Hvis I vil se mig spille et adventure map eller et eller andet på den her kanal, så skriv det endelig kommentaren. Så skal jeg nok og så skriv hvad for et adventure map det skal være, så skal jeg nok downloade det og spille det. Eller ja. Og så kan jeg nok ind og spille med måske med stopper.
Jeg ved ikke. Det er min sover, der hjælper mig med de her mods. Men når han godt sige, at jeg har lært mig det, så er det ikke engang særlig svært. Igen. Og my god, nu glemte jeg det. Sidst jeg optog den anden video, der lovede jeg, at jeg ville... Undskyld. Ja, jeg lovede, at jeg ville... ja. Jeg lovede, at jeg ville optage en... my god, hvad var det? Nej, optage. Hvad var det nu? Nej, det er lige, det må jeg lige finde ud af. Hvad var det? Nå jo, jeg downloader måske. Ja, nok til næste video. Det er på, ja, sådan et minimap, som kommer til at se ud oppe i hjørnet. Heroppe. Der. My god. Nu glemte jeg at sætte 20 på, fordi at jeg vil kun have de her videospor, bla bla. 15 minutters tid, så jeg går lige ind og sætter 10 minutter nu. Jeg tror kun jeg har optaget i cirka 5 minutter. Så hvis jeg gør sådan her, stopper, nej ikke stopper, der og der og der. Sådan. Så lige nu så skal vi alt det man normalt gør i Minecraft finde sig et sted at bo, et godt sted. Jeg stopper først, når jeg har fundet et rigtig godt sted. Hvis jeg lige hører den der bøks, så er det fordi jeg næsten lige har spist. Og undskyld det der jeg loadede, det er bare ikke loadet. Ja, lad os også hugge noget birketræ. Eller hvad nu det står på engelsk. Det ved jeg ikke rigtigt. Wow. Ja, det lægger en lille smule her. Birch, birk, birkwood. Ja, birketræ. You know. Wooden axe. Skal I? Altså. Jeg har ikke rigtig selv lyst til det, men hvis det bliver nødvendigt, så må jeg selv bare lige give mig 10 vand med lort. Men jeg har nu brug for dem. Jeg tror ikke det bliver nødvendigt at snyde. Fordi vi har også til en seng og alt sådan noget, så vi skal bare lige finde noget et godt sted. Slå os ned. Not enough durability, der kan I se. Der var heller ikke nok. Der gik øjne. Så burde vi også nok tage. Ja, vi har 2 før. Så I kan se, det bliver meget let. Wow, hvordan skal vi komme ned af? Au. Det bliver bare lidt lettere at skaffe træ med det der mod. Og så... Nej, det har jeg ikke sagt endnu. Jeg downloader. Jeg vil faktisk også. Lag. Jeg må lige undskylde, det lagger lidt. Jeg ved godt, hvad man fikser der. Vent lidt. Så går vi sådan her. Det hjælper altid lidt at gå ud og ind igen. Der er bare så lang tid, når der er måtte. Ja. Det burde det være fikset. Ind. Sådan, ja. Wow. Der er altid lidt. Lag, når man tager det. Og så virker det bare smooth. Eller smooth. Men okay. Det eneste jeg hader ved OBS, det er sådan set, at der er så mange forskellige, der kan downloade, og du skal altid finde den helt korrekte. Det gør mig så stort for mig. Så det er ikke det store problem for mig, eller min storebror. Men ja. Og selvfølgelig, at det lagger så meget. Bare mens jeg stadig kunne finde ud af på Fraps. Eller, det kan jeg godt, men den kan optage i sådan 30 sekunder. Jeg tænker, I vil blive rigtig pissed off, og det vil jeg nok også selv, hvis jeg skulle redigere alt det lort.
Wow. Der så vi lige Better Dungeon. Modden. Wow. Okay, altså. Her har vi altså fundet en af de der Better Dungeon. Jeg tror ikke vi er klar. Det her. Er der nogle kister heroppe? Det vil ellers være rimelig luksus. Nej, så skal man altså ned i den. Nogle kister, og det tror jeg ikke rigtig vi er gode nok til endnu. Og det er også lidt sådan. Det lægger det sgu for meget sådan. Og det, vi har endnu engang et sværd, så lad os se her. Der er lige 5 minutter tilbage i videoen. Men så vi stopper snart. Men vi har ikke fundet rigtig så meget. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at bo i en jungle. Men altså problemer ikke. Selvfølgelig lige nu er det i vores øjne der. Så ja. Og lag også begynder at komme op og betaler sig altså. Må lige undskylde det lige de første videoer her. Har jeg nok ikke noget at snakke om. Men det skal jeg nok blive bedre til. Jeg regner ikke med at have nogen der følger med i min første video. Kommer der nok ikke til at være så mange. Måske i 2 stykker, for lige finder min kanal. Men altså, der har jo været en lang periode før, hvor at hvad det hedder, lige for starte kanalen op. Nu starter den så. Den dag jeg opdager det her på, der gik jeg i gang med alt det der kanal. Pis. Det tog så lige 2 timer at downloade alle de der programmer og mods og alt det der lort lige. Men nu tager det et par minutter at downloade mods. 10 tror jeg. Så mens den her video uploader. Fordi jeg tror den dag jeg optager det lige nu, altså lige nu står jeg og optager det, der tror jeg nok det bliver i morgen den bliver uploadet. Det ved jeg ikke, ellers så bliver den uploadet sådan kl. 20. Jeg optager lige nu klokken ikke 20, klokken er 21:35. Det er måske et dumt tidspunkt at uploade den her. Jeg har ikke noget navn til serien, men jeg tænker bare, at vi kalder det Minecraft med mods. Og det er så episode 1. Så ja. Altså, jeg tror lige, vi skal i gang med den her serie. Og så skal jeg begynde. Jeg ved ikke, hvor langt den kommer til at blive. Altså, og der er nok nogle mods, der rører fra. Og hvad et eller andet, der kommer til af nye mods. Og sådan, for eksempel, jeg kunne også tænke mig at downloade den, der var backpack mod eller et eller andet. Hvor du har backpacks, altså en taske. Faktisk, så kan du åbne den her i dit inventory, så er du ekstra plads. Så kan man have virkelig meget. Prøv at forestille dig, et helt inventory fyldt med backpacks, så hver en backpack er helt fyldt. Så for eksempel, hvis man skal flytte hus eller et eller andet, så tror jeg bare, hvis jeg skulle flytte hus, så vil jeg bare smutte alle mods fra, tage alle mods fra, og så bare kun putte backpack modden på. Fordi der er jo også, I kan se nu her, normalt vanilla Minecraft spiller, og for den skyld optager, det er også på før.
så er der jo ikke rigtig nogen problem, eller hvad. Ja, det lægger ikke lige så meget som nu her, men nu er det også fordi, at der er et stort mod med det der hedder men det hedder det der hedder hør du hvad de der lyde er så høje. Control, nej, det skulle video setting. Er det music sound? Wow, 10. Sådan. Bedre. Altså. Nu kan man ikke. Hvor smart det gav vi ikke på den her punkt igen. Den er på 20. Og jeg ved godt det her snø altså, men det vil blive nat, og jeg har ikke lyst til at kæmpe med monster lige nu her, så jeg siger det i skråstreg. Time set day, og så fordi min mad skråstreg give. Og okay, vi skal til at stoppe videoen nu. Ikke til min rigtig mærkelige ringtone. Skråstreg give kalde 6, og ja, det er mit Minecraft navn. Og 10 melon. Nej, det er ikke sådan, man skal gøre det. Melon 10. Ja. Det tager 100 år at spise meloner. Men nu er det til det skal man altid gøre med. Der var en. Her er den opdatering. Den går så langt. Og jeg spiser den. Sådan. Godt, og som jeg sagde lige før, nu runder jeg lige videoen af. Fordi jeg, som jeg sagde lige før, jeg skulle til at runde af. Så mange tak fordi I så den video. Jeg ved ikke, hvis I så den helt færdig, eller bare skippet her til. Det ved jeg ikke. Men husk at smide et like derude. Eller hvis I synes det er en god video, så husk at smide et like og alt det der. Og det her telefon tager ud. Jeg ved ikke hvorfor. Nej, okay, mærkeligt. Nå, men husk at smide et like og et sub, hvis du vil se mere til den her serie, eller ja, fordi så. Og så klik lige på den der klokke deroppe, fordi så er det mega sejt, fordi så ja. Så bare gør det, fordi så får du jo altid når jeg uploader nye videoer, så gør lige det. Hvis du vil se mere af den her Minecraft med mods serie, så smid et like og klik på klokken, og så ses vi ellers i næste video, hvis du gider se den næste video. Så see ya.